Så den aller sidste opgave, der skal vi bestemme den afledte af f, og bagefter der skal vi også bestemme monotoniforhold eller monotoniintervaller for vores funktion f. Det er så ret belejligt, at vi lige har fået at vide, at vi skal finde f-mærke først, for så kan vi jo bagefter let bestemme monotoniintervaller. Men og hvis vi differentierer vores funktion f, så kan vi jo let for sådan pædagogikens skyld anvende vores regneregel, når vi har en kvotient, så vi skal tage en funktion f mærke af x. Og den skal så være lige med, hvis vi tænker på det her led herop som hx, og det her led som gx, så har vi jo to funktioner. Så skal vi tage på mærke af x, gange det med gx, og så skal vi trække hx, ikke mærke, og gange det med g mærke af x fra. Og så skal vi dividere det med g af x i anden. Okay, så hvad vi får ud af det her, det er så, at først skal vi differentiere vores funktion h. Og når vi differentierer 2 plus x i anden med hensyn til x, så får vi 2x. Og så skal vi gange den med g af x udifferentieret. Så der får vi x i anden minus 4. Så skal vi trække det led fra her, hvor vi skal have h af x udifferentieret. Så det bliver 2 plus x i anden. Og så skal vi gange det med g af x differentieret. Og hvis vi differentierer g af x, så får vi 2x. Og så skal vi dividere hele vores udtryk med g af x i anden. Og det sætter vi sådan set bare i anden. Sådan der. Så skal vi bare lige have reduceret vores udtryk lidt. Og hvad vi kan se her, det er, at vi... Nu skriver vi det lige ud, så er alle med. Så får vi jo 2x gange ind på det første led, så får vi 2x i tredje. Så får vi minus 8x fra det næste led. 2x gange minus 4 giver minus 8x. Så får vi det minus, der kan vi sætte sammen med det 2x. Så får vi minus 2x gange 2. Så det giver minus 4x. Så får vi minus 2x gange med x i anden. Det giver minus 2x i tredje. Og så dividerer vi lige med vores g af x i anden her. Så det var vores x i anden minus 4 i anden. Og så herovre der kan vi jo se, at vores 2x i tredje går ud med hinanden. Og hvis vi lægger de to sammen der, så får vi minus 12x divideret med vores g af x i anden, som var x i anden minus 4. Okay, så har vi bestemt f mærke af x. Så skal vi også have fundet vores monotoniforhold. Så hvis vi lige skriver vores f mærke af x op her, så fik vi jo minus 12x divideret med x i anden minus 4 i anden. Og så har vi også fået lidt plads igen. Så nu skal vi have bestemt, hvornår den her den bliver voksende, og hvornår den bliver aftagende. Det kan godt være, at den voksne over det hele, det kan godt være, at den er aftagende over det hele. Men det, som I skal huske, det er, at vores x jo kun er defineret fra minus uendelig op til minus 2, og fra 2 op til, op til uendelig. Så vi skal altså ikke ind og sætte x lige med 0, eller endnu værre sætte x lige med for eksempel 2, fordi så får vi 4 minus 4 igen 0, så dividerer vi med 0. Men heldigvis så arbejder vi jo kun inden for k. Så hvad vi gør her, det er, at vi kigger egentlig bare på, fordi det her led hernede, det er jo altid positivt. Og vi vil gerne vide, hvornår den her den enten er positiv, eller hvornår den er negativ. Så vi kigger på vores minus 12x-udtryk. Igen, det her led her, det er altid positivt, så det kommer ikke til at påvirke værdien af vores f mærke af x her, eller fortegn for vores f mærke af x. Så vi kigger på vores minus 12x, og så kan vi se, at minus 12x er strengt større end 0. For alle de x'er, der tilhører mængden fra minus uendelig
og op til minus 2. Og det er jo, fordi at hvis vi nu satte minus 4 ind, så fik vi minus 12 gange minus 4, det er 48. Så har vi, at det her led her altid bliver positivt for alle de x'er, der ligger inde i den mængde her. Hvis vi så tager minus 12x, så er den jo altid negativt. For alle de x'er, der tilhører mængden fra 2 og op til uendelig. Og det er jo fordi, at hvis vi nu satte 4 ind på x's plads her, så vil vi få minus 12 gange 4, det giver minus 48. Så her er f mærke af x altså altid aftagende, eller negativ, og det gør, at funktionen f er aftagende. Så hvad vi fik her, det var, at det skal jeg lige en gang til. Hvad vi fik her, det var, at f er voksende for x tilhørende vores mængde fra minus uendelig op til minus 2. Og f er aftagende for vores x'er, der ligger inde i mængden 2 og op til uendelig. Så har vi også bestemt Montagny-forholdene. Det var alt for denne gang. Ses i næste video.